og smutter medieholdet til Lunderskov F-skole, hvor at vi skal til Dolly Awards med nogle af de film, vi har lavet medie, og det glæder jeg mig utrolig meget til, så what? Og jeg vil selvfølgelig tage jer med, fordi det går ned. Nu er jeg lige nede og få noget kage, og nu er vi gået hele vejen tilbage her, hvor vi sover. Og finde noget lækkert. Jeg vil lige. Hvad er det, du bare sådan, hvad foregår der her? Oh my god, jeg har smidt med fischer. Nu skal vi til at sove. Og Lasse. Prøv lige at lade. Fordi har du ikke et ligge under dagen? Nå, hun er der. Jeg kunne ikke se. Okay, tak, Søren. Jeg har to piger, jeg kan lige løbe. Godmorgen. Klokken. Det er det første godmorgen. Klokken er lidt over 8, og vi er lige vågne. Og jeg vil finde min svore. Vi skal være herude fra lige om lidt, så vi skal spille os. Vi har lige været ind til noget, der hedder dialog, der virker. Og lært noget om dialog. Har I lært noget om dialog? Og oh my god. Vi har lært, hvor vigtigt det er at få en god dialog optaget. Nu skal vi ned og spise, og det glæder jeg mig utrolig meget til. Det har jeg ventet på. Hold kæft, den er stemmen der. Oh my god. Lige nu der befinder vi os simpelthen inde i medielokalet et andet sted. Ja, og der er masser af ting. Det kan jeg godt sige. Og lige om lidt der skal vi se alle filmene her, og det bliver mega fedt. Det glæder vi os til. Det glæder vi os til. Ikke? Jo. Thomas, hvad er det, vi skal nu? Jeg tror, vi skal over og se de der forskellige film, og, som I har sendt ind, og som de andre skoler har sendt ind. Det bliver fedt. Wow. Ja. Jeg håber, du på, at vi vinder noget. Det håber jeg. Så kommer du. Ja, det er fordi, du har kameraet så langt ned. Nu må vi se. Det bliver hyggeligt. Nu er klokken 4, og vi har lige været inde og se alle filmene, som vi skal nok snakke om her om lidt. Så det bliver fedt, og det var fedt, og det var super. Vi fik popcorn, så det er lækkert. Hvad synes du, Caroline? Jeg synes, det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Det var nogle gode film. Det er nogle gode konkurrenter. Ja. Ikke? Kan vi sige det? Vi håber, vi vinder. Vi krydser fingre. Vi håber på, vi vinder, men vi satser ikke på, vi vinder. Ja. Fordi det er det hårde konkurrence her. Det er hårde. Kan man sige. Kan det være? Vi skal lave det der lyde. Wow. Du kan pisse meget mærke, jeg gerne vil have den. What the fuck? Nu er jeg allerede mistet. Vi kommer for sent nu, fordi vi gik ind i det forkerte lokale. Det er godt, Pauline. Vi kommer for sent. Hvor vi bor hen? Ja, jeg står ikke. Så vi hvor er vi på vej hen? Jeg ved det ikke. Hey Fischer, hvad skal du til nu? Filmer du? Ja, jeg filmer. Skal jeg til at stemme? Shit! Og nu er det simpelthen dig, Rigette. Jeg skal til at stemme. Afgive min stemme. Flop. Hvor er vi lige nu, Rikki, til? Ja, det er det, de gør det på foredragssalen. Foredragssalen? Fremvisning af masse udstyr. Nu skal vi et eller andet, som ikke ved, hvad er. Det er os. Det er os lige der. Så nu har vi lige været inde og se alle mulige udstyr. Det er lækkert. Ja, man, det er lækkert. Men nu er vi bare mega trætte. Så vi besluttede for at gå en tur. Vi har fået venner. Der kommer. Oh my fuck, hvem er de? Vores venner kommer der. Fuck er de? De følger efter os. Løb. Det er vores nye venner.
Det er fedt. Lasse. Lasse, hvor er vi lige nu? Ja, en voxpop, jeg har sat. En voxpop-box. Ja, mand, jeg sværger. Vi skal sidde og filme os selv nu. Hvad synes du? Kameraet i gang. Oh shit, jeg rører yes. Hvad siger man? Vi kan rigtig godt lide filmen Escape. Det er det bedste. Det er og det var det bedste lys. Og det var sådan og det bedste skuespil. Ja, det er bare meget bedre. Det burde være i biograferne, faktisk. Det burde. Lige der med Hunger Games og alle dem der. Hvorfor kommer Escape ikke i biografen? Altså Twilight. What? Så det var vores voxpop-box. Det var sjovt, det var rigtig sjovt. Det var fed oplevelse, vil jeg sige. Jeg har glemt mit taske. Er det dit løg? Nej, det er ikke mit løg. Glæder du dig til prisoverrækkelsen? Det skal nok blive mega fedt. Glæder du dig til at spise? Jeg glæder mig endelig til at komme hjem. Det gør vi, eller hvad? Nej, det gør man faktisk. Thomas. Det er godt. Nu er Thomas glad, fordi han har fået boost og energidrik og alt muligt lækkert. Hvad er du glad, Thomas? Jeg er på tide. Nu skal vi ind og spise, og så skal vi... Så er det alt det der, hvor man kan vinde ting. Det er godt, Fischer. Glæder mig til det. Og vi kan det fint på nu. Vi er meget glade. Nu sidder vi simpelthen her inde, og vi er snart til at spise. Og her om bagved, så er vi by every guys. Så er der Dolly Awards, og nu slukker lyset. Det er stille musik, jeg synes, det er en bedre bud. Så er der Dolly Awards, og altså, Thomas, det er stille musik. Hun er utrolig hype, fordi hun vandt. Det er rigtig stolte af Caroline Forsvaret, fordi hun vandt. Vi vandt desværre ikke noget, men det var mega fedt at være med. Vi satte på det her med kortfilm. Ja, så nu skal vi i gang med at arbejde igen. Arbejde. Så er vi hjemme igen. Jeg er mega træt. Oh my god. Klokken. Det er 1:30, og vi har lige været nede og fortælle om, hvordan det gik og sådan noget til alle de andre folk. Men nu er jeg i seng. Det var en mega fantastisk historie. Jeg er rigtig glad for, at vi kunne gå med. Vi vandt godt nok ikke noget, men Caroline fra Medieholdet, hun vandt noget. Det var mega fedt. Tillykke til dig, Caroline. Jeg er mega træt. Så men bare det at have været med, det var mega fedt. Det synes jeg. Helt klart. Så I må have det, som I har det, og så slutter jeg nu. Jeg vil så sove, så jeg vil sige godnat, og I må sove godt.